Jeg er her i Frankrig på sommerferie. Og bagved så står der en campingvogn. Og så derovre så plejer der altid at være et eller andet spændende. I går var der for eksempel trylleshow. Ja. Derovre står vores bil. Det er der, vi kørte hen. Når vi skulle køre. Vi kørte hele vejen fra Kastrup til Rødby, og så sejlede vi fra Rødby til Puttgarden. Hej Anna igen. Ja, her er så toilettet. Det jeg plejer at tisse. Normalt så tager jeg det første toilet lige ude af foran. Jeg har næsten lige været i bad. Ja, det er jo ikke så. Det er jo nogle gange rigtig rart. Nu skal I se det. Her plejer jeg at gå i bad. Kan I se den klovn nede for enden? Øjeblik. Herinde i den her klovn. Så er sådan en stor håndvask. Så man kan bade små babyer i. Nu skal jeg komme og se den. Det er den her. Prøv at se, hvor stor den er. Håndvasken der. Men jeg skal godt nok ikke fingre med den. Nu går vi. Og det her sådan det er en håndvask det her. Der er bare en håndvasker nogle steder. Se. Kan I se mig? Det er mig, der filmer. Så går vi videre. Ja. Kom, så går vi over til swimmingpoolen. Øjeblik. Goddag, Anna, igen. Nu er vi henne ved swimmingpoolen. Ja, det er badeswimmingpoolen. Prøv lige at komme med mig, så skal I se vandrutsjebanen. Se alle sammen, Anna. Det her er altså svampen, der kommer vand ud af. Jeg har prøvet at komme ind i den og komme ud igen. Min far sagde, at jeg måtte få en is. Ja. Han sagde ikke hvornår, så jeg har ikke fået den endnu. Og det der, kan I se med siden af, det er en vandrutsjebane. Ja, Anna. Det er noget af det. Ja. Okay, Anna. Nu skal I se legepladsen. Hej, Anna igen. Eller ikke igen, undskyld. Det er så legepladsen. Kom så, lad os gå ind og prøve den største rutsjebane. Den sjoveste. Hvis I kan se den der dreng, der han dukker op nu. Det er min lillebror. Kom så, lad os gå derover. Der er et æsel. Emil? Ja? Kan du sige hej, Anna? Hej, Anna. Okay, det var godt. Så, lad os gå over og prøve den. Og se. Det var så. Ja. Så skal I se tennisbanen. Hej Anna igen. Det her det er så vores tennisbane. Den spiller jeg aldrig på. Det skal vi måske spille på en gang. Nå. Kom, så skal I se vores hoppepude. Hej Anna igen. Det er vores hoppepude. Ja. Og der er også en legeplads, hvor de laver mission. Kom, så skal I se den. Hej Anna igen. Det er vores mission. Eller, det var jo lavet mission. Et øjeblik, det var ikke rigtig noget.
Men se, der er en anden en. Der skal man stå op på og og den her, det er hvor man sidder og ned på det der sæde og holder fast i dem der og og det er det samme på den anden side. Her der øver man sig i at ro. Kan I godt til det? Og her der man skal være 2, så finder man ud af, hvem der er stærkest med benene. Jamen, en anden dansker, som I kan se lidt senere i videoen. En anden. Jeg er stærkere end hende. Nå, så I den her? Skal jeg se. Gør sådan her frem og tilbage. Se, nu kan jeg gøre det. Kan I godt se det? Ja. Her kan man lege sådan en mink. Så kan man lege med kugler. Og kan I se det derovre? Badminton. Badminton der. Det er, man spiller badminton. Lige bagved er der minigolf. Jeg spillede med. Jeg vandt. Hvis I har læst mit brev, så skriver jeg også lidt om det. Ja. Så går vi vist. Så lad os gå tilbage. Hej Anna igen. Nu er jeg heldigvis kommet hjem. Og kom, nu kan vi se mere indvendigt i min campingvogn. Det her vi plejer at høre musik. Hvis I hørte godt efter lige før, så spiller den allerede en sang. Og det er så vores håndvask. Prøv at se. Så gør man sådan her. Se. Den er væk. Den er op. Den siger en lille lyd. Og det her vi sover. Her, man kan også sove her. Det er min soveplads. Man kan se. Se, der er mig. Se. Hej, hej. Hej første dag. Eller anden dag, undskyld. Og jeg er også her. Baggrunden er min lillebror. Det er ham, der slog sig, når jeg sagde et øjeblik. Nu skal I. Her, det er vinduet. Der er nogen, der sover i et telt der. Det er samme manden. Det kommer fra forskellige lande. Her er min mor. Kan du sige hej, mor? Hej, Anna. Ja, godt. Det er stolene. En bold. Er min bold, ikke? Nå jo. Det her er en, der sidde og spise morgenmad, frokost og aftensmad. Hej, Anna igen! Ja. Det ser de rosiner, jeg altid drikker. Se, man kan vinde 100.000 euro. Det tager, om en gange det med 7,5. Det var Uno. Det er det, vi spiller Uno med. Ja. Og det er saftevand. Ja, og det er teer. Og min lillebrors bamse. Teer. Det er olie. Tomater. Og det her, vi spiser, hvis der regner eller noget. Her er Flora. Ja, det er min bamse. Vi kan lave det her op til en seng. Og så tager vi det her bord ned. Ja. Og det... Kom, så går vi over på fodboldbanen. Au. Goddag, Anna igen. Nu er vi over på fodboldbanen. Se. Emil, der skyder. Det er ham der. Det er Emil. Det her målmandsmål. Og det er det store målmandsmål. Så mig og Corey helt vildt med at spille fodbold. Og Niklas og Jannik. Det er jo helt vildt fedt. Og her er der det er der også et. Okay.
Det er da også et mål. Og ja, så skal vi gå tilbage. Eller vi går over til de andre danskere, der også er her på pladsen. Kom så, lad os gå derover. Hej, nej. Nu er heldigvis kommet hen til, hvor de andre danskere bor. Det hedder Ellen og Johanne. Det er kun Ellen, der er hjemme. Der er også hende, der er størst. Ellen, kan du sige hej, Anne? Helt ærligt. Hun er i gang med at lege med sit... Hun er faktisk i gang med at rydde op, så. Hun kommer så fra Roskilde. Eller er det rigtigt, du siger tit Roskilde Festivalen? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det skulle man tro. Så går vi tilbage. Og så skal vi vist gå tilbage til campingvognen. Kom, lad os gå. Anna, vi skal lige se et slot, som vi skal over på. Kom, så går vi. Hej Anna. Vi er kommet herover på det her slot, der ligger tæt på vores campingplads, og vi er gået herover. Og ja, det er sket. Men jeg er glad for, at jeg kunne underholde jer. Hej Anna.